broen for os, dengang vi startede, det handlede jo om, at de her mennesker lukket ind i samfundet, eller er de lukket ude? Og så gennem de briller så vi hele broen. Charlotte og jeg, en af de første ting, vi gjorde, det var også, at vi tog ud en nat. Fordi at den starter jo derude på broen om natten. Og så mødtes vi, og så kørte vi over broen. Så krøb vi rundt, specielt over på svenske siden, og tog billeder af broen om natten. Fordi vi ville gerne finde ud af, hvad fanden, hvad er det for, hvad er det visuelt for noget, det her. Det är krim å ena sidan, det är spänning, men det är också väldigt mycket karaktärer och framförallt Saga Martin då, som håller ihop det som seriens hjärta. Ja, men det är som att ha ett känselspröt, som en snigel eller sådär, som har ute dem. Så är jag mycket som Sofia. När jag är Saga så åker de helt in. Tystnad, tagning, kamera. 378 tredje. Ja. Varsågod att börja.